Vi kan mange ting med den lægevidenskab, vi har i dag. Men hvor har vi vores viden fra? Hvordan har vi fundet ud af de ting, vi ved? En af dem, der har bidraget til den lægelige information, vi har i dag, er Josef Mengele. Josef Mengele blev født den 16. marts 1911 i Günzburg, Tyskland. Han voksede op med hans forældre i stille kvarter. Hans barndom var ikke meget anderledes end alle andre, men hans liv fik en senere betydning for den lægelige videnskab. Da 2. verdenskrig brød ud i 1939, var den unge Josef Mengele blevet færdiguddannet som læge. Under skoleforløbet stiftede Josef Mengele bekendtskab med det nazistiske. Josef Mengele blev fra 1943 til 1945 læge i den nazistiske udryddelseslejr Auschwitz-Birkenau, hvor han stod i spidsen for at udvælge jøder til gaskammer og forskellige medicinske forsøg. Josef Mengeles research var meget fokuseret på menneskekroppen og dens mulighed for overlevelse i de ekstreme. Josef Mengele forlod Birkenau før dens befrielse og opholdt sig i Tyskland indtil 1949. Han flygtede herefter under navnet Helmut Gregor med en ubåd til Argentina. I 1952 mødte Josef Mengele, som stadig gik under navnet Helmut Gregor, den danske udviklingsstudent Irene Hansen. I 1956 fødte Irene Hansen en lille dreng ved navn Felix Gregor, og de to flygtede sammen til Danmark efter skilsmissen i 1958. Felix skulle vise sig at få rigtig stor betydning for at videreføre hans fars research. Allerede fra de tidlige år begyndte Felix Gregor at interessere sig for kroppen og dens anatomi, og han blev besat af tanken om dødelighed. Felix voksede op med, hvad andre ville sige, en stor fantasi, men for Felix Gregor var det ikke bare fantasi, det var en mulighed, der kunne blive realistisk. Da Felix blev ældre, begyndte han at læse tegneserier og interessere sig for science fiction, historier og zombier, hvilket gjorde fascinationen af udødelighed endnu større hos Felix. I et interview med en af Felix' gamle bekendte, som delte samme interesse, lyder det. Felix har altid været besat af udødelighed. Det var jeg også selv engang. Jeg tror bare aldrig Felix er kommet over det. Jeg ved, at han har foretaget mange eksperimenter. Blandt andet har han forsøgt at sy lemmer sammen fra forskellige dyr, og så derefter sprøjte forskellige elixirer i hans søgen efter udødelighed. Felix var en stor begævelse, og allerede som en ung mand kom han i mediernes søgelys, da han i forbindelse med hans MIT-degree opfandt et computerchip, som han solgte til Intel for godt $45 millioner. Han forsvandt fra mediernes søgelys i 6 år efterfølgende. Da Felix Gregor dukkede op igen, var besættelsen af udødelighed endnu større. Fra 1987 til 2011 rejste Felix rundt og støttede unge mennesker med idéer og hjalp dem med deres research. I en alder af 58 år valgte Felix Gregor at bruge en stor del af sin resterende formue på at fortsætte hans fars research. Dog tog Felix skridtet videre og fokuserede på menneskets mulighed for udødelighed. Han arbejder i dag på at finde ud af, om det er muligt at genopleve mennesket som zombier efter døden. Kan det lade sig gøre at transformere den menneskelige krop indtil kun energi og på den måde leve videre efter døden? Vil det være muligt at få en rationel menneskelig tankegang overført med zombificering? En ting er sikkert, Felix Gregor har taget os et skridt nærmere svar.